Din joke vinder. Chill the fuck out. Høj, men du kan kigge længere på din patter. Hvorfor skal du kigge på din patter? Du er så underlig, mand. Åh, oh, Jonas. Jeg har været nede og købt de nye AirPods Pro. Og nu kommer min lille anmeldelse af de her. Jeg er allerede ved at kaste op. Ej, hey. Oh, rigtig hjertelig velkommen til Jonas og Malte. Yay. Overraskelse. Det havde I nok luret, at det var Jonas og Malte, I havde slået ind på den her podcast. Yes, yes, yes. Tillykke, Malte. Selv tillykke, Jonas. Til jer, der er derude, så kan det godt være Podimo. Podimo. Yes. Nej, selvfølgelig kan jeg godt sige Podimo. Det kan godt sige Podimo. Ja, men jeg elsker, du når at sige, ja, selvfølgelig kan jeg godt sige, og så siger du det forkert. Podimo. Det har godt nok ikke været gang i et år, men vores podcast fylder faktisk, vores produktion fylder 2 år. Ja. Vi har ikke ligget på Podimo i 2 år, men vi har eksisteret 2 år. Ja. Vi har været lidt rundt omkring. Det er lidt ligesom med arbejde, det er, man skifter lidt, for man finder sig lidt til rette. Vi er rigtig glade til, hvor vi er endt nu. Det er rigtigt. Og jeg er stolt af os. Jeg er stolt af dig. Jeg føler også lidt, at vi har fået noget af det, man kalder erfaring. Ja, på en eller anden måde. Ikke? Altså, hvis folk gider, så kan de gå ind og lytte til den episode, der hedder Begyndelsen. Yes. Fordi, men ligger den egentlig... Den ligger ikke ind på Podimo endnu. Den ligger faktisk først efter nytår, fordi det er sådan en nytårs. Og så ligger surprise. Den ude, så ligger den alle andre steder. Den, man kan vist høre den på SoundCloud og iTunes og sådan noget. Ja, lige en måneds tid endnu. Ja, hvis det er. Men der vil I i hvert fald kunne høre, hvor grønne man kan være, når man laver podcast. Og så kan I også se, hvor lidt vi har lært af at slå lige en prut der. Ja. Stærkt. Hvad hedder det? Skal vi lige fejre det? Jo. Med at åbne her? Lige ned i computeren. Øj, sådan. Øj, skål. Og det er selvfølgelig julebryg, fordi det har været J-dag for, hvad er det der i dag? Tirsdag den 5. Så det har været lige under en uge siden. Ja, en national... Altså... En national øl. Er det nogen nationale drik? Det er en nazi-øl. Hvem er det national drik? Altså, Danmarks national drik. Hvad siger du? Er det ikke noget med Grønland? Nej, det er deres nationalsang, når man åbner den. Åh, ja. Ja, ja, ja. vi var så tæt på ikke at nævne det, og alligevel skal du banken på banen. Ja, men ikke skal eneste, jo gøre det. Det er det eneste, vi har fået klager for i den her podcast. Det der jeg sagde det den gang. Jeg er fuldstændig glad, og det er bare for sjov. Det er okay? Bare for sjov. Så slap af. Prøv her. Hold kæft, den bøserøv. Ja, jeg smadrer, men det var stadig for sjov. Hey. Slap nu af, for helvede. Der er altså homoseksuelle, der hører den her podcast, så jeg synes lige, vi skal passe på, fordi vi kan rigtig godt lide det. Der er ingen grønlænder, der hører den her podcast. Det er simpelthen rigtig nok, for vi sender ikke til Grønland. Ej, okay, det er en joke, venner. Chill the fuck out. Ja. Prøv her. Til jer, der kigger med, så vil I nok tænke over, hvorfor fanden sidder Malte med briller på. Og så kan jeg bare sige til jer, prøv at to år lang tid. 2 år lang tid. Jeg er blevet ældre. Nej, det er faktisk fordi, at jeg skal ikke bruge briller. Jeg er ret heldig. Men jeg arbejder jo med at kigge i en skærm, og jeg har en skærm for mig lige nu. Og så har jeg simpelthen valgt at købe de her blue light glasses. Det er også, du bluer den op. Ja, det er faktisk sjovt, at jeg bluer den jo ikke op, fordi de sætter jo sådan noget gul i. Så jeg gør jo lige præcis det modsatte. Jeg bluer den down. Ja, for dig selv, men jeg sidder nærmest og får blåt lys i hovedet. Gør du det? Ja. Men de er jo gule. Er det ikke det? Er de ikke lidt gullige? Jo, men der er noget, der blander tilbage, men det er jo ikke så vigtigt. Det er også ligegyldigt. Men det er rigtig smart, fordi det, jeg har fundet, jeg sad på mit arbejde, og så tænkte jeg, au, hav det hovedet. Det var godt nok irriterende. Nogle gange. Og det var mest de lange dage. Men man sad, du ved, og gned sig i øjnene og sådan nogle ting, og så har jeg døjet lidt med... Nej, det har jeg ikke. Jo, man kan godt sige, at jeg døjet med det der med at være afhængig nok af sin telefon til at ligge med den, lige inden man skal gå i seng. Eller sidde med den i sofaen, lige man går og lægger sig. Ikke? Ja. Og der har jeg bare læst mig frem til, at de her briller skulle være rigtig gode at få på, når du både kigger på din telefon derhjemme, og når du er på arbejde og sidder foran en skærm, fordi det skulle gerne fjerne det der tunge ondt i hovedet, og at du sover bedre. Og indtil videre har jeg ikke kunne mærke det på søvnen, men hvis folk har hørt sidste episode, så ved de jo også, at jeg har prøvet alt, og jeg hader at stå op. Men det var ret sjovt. Til gengæld, så virker det faktisk, synes jeg, på de lange arbejdsdage. Nå. Jeg får ikke ondt i hovedet mere, at jeg bruger dem. Nej, men det, altså, jeg fik briller, dengang jeg havde ondt i hovedet. Ja, men det er så nok noget andet, fordi hvis man sidder og synet jo sidder og indstiller og sådan nogle ting. Hvis du ikke har noget der, hvis du har brug for briller decideret, så kan du også få ondt i øjnene. Ja. Men, eller ondt i hovedet. Jeg fik ondt i hovedet, fordi jeg sad og kiggede ind i en blå skærm. Jeg er så dybt koncentreret i mit dobbelarbejde, at jeg er bare nødt til at kigge meget intens så, skærm. Men altså, jeg gider faktisk ikke på lige nu, fordi jeg kan godt mærke, at det er pissopat, når man hører telefonen på samtidig. Så nu tager dem af, men det er derfor, jeg sidder med briller på, så ved I det. Okay. Jeg vil lige sige en ting, apropos både dine briller, men mens du sad og fortalte om dine flotte briller, så kom jeg faktisk lige til at sidde og rende sammen med mange timers podcast, vi i cirka har lavet. Og har du som lige regnet det ud nu, din fucking Rain Man? Ja, bare fordi, at det glemte jeg faktisk at sige før. Ja. Jeg har måske siddet og snydt lidt på forhånd. Nå, okay, men
alt i alt, hvis man tog alt, hvad vi har lavet, omkring, nu skal jeg se, på 2 år, og hvis man tager alle ekstra episoder, også lidt på YouTube, alt, hvad vi har optaget på lyd, ja, så er det omkring 52 timer. Ikke mere? Nej. 52 timer, hvad er det? Det er alligevel også næsten 3 døgn, ikke? Nej, det er alligevel voldsomt. Det er faktisk ret meget. Det, svaren, det er næsten helt Breaking Bad. Ja. Fuck, mand. Hold da kæft. Det er vi kede af. Sorry, venner. Vi har spildt så meget af jeres tid. Tænk, hvis der er nogen derude, der har hørt alt, hvad I nogensinde har lavet. Ja. Så har vi, de har brugt 3 dage af deres liv på at lytte. Nå ja. De har brugt 3 dage af deres liv på at lytte til os. Ja, det er ret fint at tænke på. På en eller anden måde lidt skræmmende. Nå, prøv at høre, Jonas. Jeg ved godt, jeg lige tager den nu, fordi vi kører jo siden sidst, og hvad der er sket, og jeg startede lige med brillerne, og så har jeg lige en ting, jeg skal blære med, og så ved jeg, at du har noget, du gerne vil fortælle, som ligesom skal dreje hen på noget af en anden historie, og bla bla bla. Men jeg bliver lige nødt til at sige det her højt. Jeg var inde til Michael Bublé, og det er ikke det, vi skal snakke om. Ja, fuck, fed entertainer, han er for vild, jeg elsker ham, jeg elsker den der flødebolle. Ja, jeg kan godt lide Michael Bublé. Fucking deal with it. Han er fucking nice. Men jeg har fistbumpet ham. Og det har du lagt en video op af. Og hvis folk ikke tror på mig, så kan de gå ind på Instagram, og så kan de se mig fistbombe ham. Fordi fucking om det ikke... Så jeg har ikke filmet det. Jeg tænkte, nu går han rundt lige foran mig, så vil jeg vise ham, at jeg er anderledes end de andre. Så jeg havde, altså du ved det der med, i stedet for, når han er helt tæt på, så folk der bare står og kigger på ham igennem deres telefon, ikke? Klassikeren. Så 2100, vi gør det alle sammen. Der er det, jeg tænker, nej, jeg vil vise respekt over for ham, jeg godt kan lide. Og så... Fjerner jeg min telefon, og så kigger jeg på ham, uden at optage det. Jeg nyder, I'm in the moment. Carpe diem. Carpe diem. Og så... Så kigger han på dig. Han malte. Og så sker du det fantastisk. Jamen, det jeg tænkte, at det tænkte han, at jeg var nice, fordi jeg ikke stod med min telefon. Yeah. Det alle omkring mig gjorde. Og så smider jeg lige knytteren i luften, fordi ja, så tæt på stod jeg. Og så fandme, om han ikke lige går ned og fistbomber mig, og laver en dag eksplosionen, du ved, bagefter. Fucking stærk aften, Jonas. Og det var sådan, Malte så det. Sådan, jeg så det. Det var sådan, at Malte lod den hænge i nærmest 1,5 minutter, og så tænkte okay, den der lille her, altså, en kamp. Det er jo ikke det sådan... det er totalt... Jeg tror, jeg har den op i 3 sekunder. Det er jo fordi, han skulle se, den manden er koncentreret, så jeg giver ham da lige noget tid til at se den der fest. Altså, det er muligvis lige, når det hejler, hvis man langt væk fra, men jeg giver ham lige tid til det, ikke? Og så kommer han hen, og så er det fede, at der er en person, jeg ikke kender, som har filmet det. Og så en, jeg kender, der kender den person, der har filmet det. Har sendt det. Har så sendt videoklippet. Det er totalt hjernedødt. Og vil du ikke sende det til mig? Jo, men det er det, der ligger på Instagram. Jamen, man kan bare gå ind og se. Jeg skal bruge den rigtige fil. Så skal du se en fed video, vi lægger op på Jonas. Nå, ja, sig nok. Jamen, det skal nok. Så kommer nok. Så kan vi tage tid på, hvor lang tid den holder. Det synes jeg ikke, vi skal gøre. Men i hvert fald, jeg er en stolt dreng, og jeg var glad, og det var en fed aften. Og fuck, hvor er det fedt. Jonas, jeg ved jo, at du også har noget, du gerne vil fortælle. Der er noget, vi skal diskutere. Der er jo noget, vi skal diskutere, og lidt ligesom alle de andre gange, ja, at vi lige har bare været os to, så har jeg altid haft sådan en lille historie med. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tiltrækker de her ting her. Nej, der er noget, du har et eller andet der. Jeg har jo lige været i London på et business trip. Hvad siger du? Yes, jeg har været på business trip. Er det ikke rimelig standard, du er i London på en helt normal forretningsrejse? Jo. Rejser du first class? Nej, business class? Det skal da bare være economy. Så er det altså ikke business. Nej, okay. Jeg har altså lige en joint til den der. En joint? Nej, en joint. Så er det en ekstra en til den der. Vi kan ikke sidde og ryge her. Vi kan ikke lave sådan en Elon Musk. Prøv, noget, jeg har oplevet, det er, at jeg har rejst ufattelig mange gange til London. Det er jo ikke, fordi jeg skal sidde og sige, I'm the business man. My world is my workplace. Det er ikke det, jeg siger. Men... Det er også kun London, du rejser til, så det er ikke helt verden. Det er egentlig bare Danmark og England. Jeg skal over og bygge nogle butikker, og det er jo selvfølgelig super fedt. Så rejser man let, man har sin håndbagage med. Ja. Jeg kom næsten for sent til flyet med København. Jeg skulle flyve med KLM. Til København? Eller fra København? Fra København til for det første over Amsterdam. Det var ikke mig, der havde bestilt. Ej, det er også nederen. Altså for det første, det er rigtigt, den person, der har bestilt det der, den person har hadet mig. Ja, altså... Du mellemlander ikke i Amsterdam for at komme til London. Det er kraftedeme for nat. Du kan komme derhen for 79 kroner, hvis du kører Ryanair på det rigtige tidspunkt. Det var 600 kroner billigere. Ej, det er tavligt. Det er decideret tavligt. Men det er ikke så meget det handler om. Det er, at jeg kommer til Københavns Lufthavn, og er lidt sent på den, så kan jeg ikke få min håndbagage med. Altså, det er bare en lille bitte kuffert, men den var alt for stor til at have med. Ja. Den skal tjekkes ind, så den er almindelig med din almindelige... Den var for stor eller hvad? Nej, det var bare fordi, der var ikke plads i flyveren. Nå, det er typisk. Det er et generelt problem, der begynder at komme. Ja, alle har tasker med, ikke?
Og så siger jeg, at okay, det er bare utrolig vigtigt, at jeg har den, når jeg lander i London, fordi alt mit værktøj ligger i. Ja, ja, det garanterer vi, så siger jeg, er I sikre? Fordi så kan I jo bare tage den. Ja. Men det gør de jo altid. Og det gør de jo igen ikke. Altså, de gør det jo altid, og ja. Så hvis det så sker, så er det, oh, sorry. Ja, og det var præcis det, der skete. Fordi ja, ja. Så det er efter 5,5 timer, ja, venner, flyv aldrig over Amsterdam. Nej, ikke, jo, altså bare ikke, hvis du skal til London. Nej. Du er jo væk og tilbage. Så lander vi der i London Airport, og så venter jeg på den der taske der. Ja. Og venter, og venter, og venter. Og den kommer ikke. Nej, og så får jeg en sms om, at din bagage er desværre blevet tabt. Der står ikke, hvor den er bare væk og kommer. Når du får beskeden i London om, at din bagage er blevet tabt. Så tager jeg videre ind til byen. Jeg har det samme tøj på i 3 dage. Hold kæft, det er en lortetur. Ja, det var virkelig en lortetur. Ja. Det var virkelig en lang tur. Men altså, alligevel, så skulle man tro, man blev sådan irriteret og træt. Mm. Men det var bare sådan, altså, okay, break it on. Ja, ja. Altså, kommer der mere, ikke? Nu er det startet, lorten. Ja. Nå, jamen så fik jeg lavet alt det der for det første. Giv aldrig jeres bagage til de der folk, der står, at vi har for mange håndbagage med. Du bliver nødt til det jo. Du får ikke lov til at tage det med. Nej, men prøv at undgå det i hvert fald. Ja. Sig, du er syg eller har noget medicin. Men den er nødt til at stille sig op i køen til at starte med. Fordi jeg er altid sådan en, der altid har sagt, jeg gider ikke stille mig op i den der kø. Til men at nu har man fundet ud af, men nu er der jo en grund til, at man skal gøre det. Det er jo kraftedme. Hvis du kører håndbagagetur, du risikerer jo. Altså hvis du skal til Thailand, kan det være lige meget. Hvis du skal det der korte ture der, hvor alle folk de kører den på håndbagagen, ikke? Ja. Der er man nødt til at stille sig op forrest. Ja. Det er godt råd herfra til folk, der ikke gør det. Ja. Det kan godt være, det. Jeg ved godt, man sidder der, du ved, det er rigtig cool. Man sidder der. Prøv at se, hvordan de sådan løber derop. Og slap nu af, vi kommer alle sammen med flyet. Ja, men det gør din bagage, ikke? Det kan godt være, du ser cool ud med dine Bose hovedtelefoner og noise cancelling, og gider ikke høre folk rundt omkring dig, sidder og ser fucking Emmy Award winning tv-serier med din iPhone 11 Pro og din lækre dame på Skype-forbindelse og en stor pik og sådan noget. Men prøv at høre, det, fuck dig, fordi du får ikke din håndbagage med, bitch. Okay? Nej, jeg er en af så dem. Nu stiller du op i den fucking kø, ligesom os andre, og lad være med at få os til at ligne spader, for der er faktisk ingen grund til, at vi gør det. Men mindre du betaler første klasse, så må du gerne have det med. Ja, det er fint. Nå, alfa mega, det var en super lang og hård tur. Ja. Det var ikke så meget det. Men, så skete der noget. Præcis. Det er, at hele emnet kom til at være alt for langt omkring, det er, at når jeg så skal til at hjem, ja. Så er det det her, at jeg skynder mig ind i det her tog til Gatwick. Mm. Og så er der en pige, der spørger, der også kommer sådan halvsvedende, halvmast med sin store kuffert, lyserøde, pink kuffert, der siger, går det her tog til Gatwick? Og så siger jeg, ja, det gør det, fordi jeg skal også til Gatwick. Okay. Og så tager hun jo den der store, lyserøde kuffert. Og så en lille yes. Rød, lyserøde kuffert. Ja. Og siger tak og alt det der, og så sætter hun sig ned. Og så kigger hun jo så sådan på de andre, ej, det vil godt, skal I også til Gatwick? Efter toget begyndte at køre og sådan noget. Nej, det her tog kører ikke til Gatwick. Hvad? Mm. Og så går hun op til mig og siger, det her tog kører ikke til Gatwick. Hvorfor siger du det? Så fordi jeg skal også til Gatwick. Jeg regner da med, at køre til Gatwick. Jamen, det gør det ikke. Hvorfor siger du sådan noget, når du ikke ved det? Altså, det er også dumt, Jonas. Ja. Det er da også dumt. Og så siger, at det må du også virkelig ønske. I skal ikke snakke til jer. Altså sådan gav hun det der, du skal ikke snakke til mig. Spejl! Ja, hun gjorde det også det der med spejl. Og så gik hun ned og snakkede med hende, hvad man så skulle gøre. Ja, ja. Så sagde jeg jo til hende for at være sød, jeg har lige googlet det, og det er rigtigt, det er det forkerte tog. Fedt at komme tilbage. Bare giv hende endnu mere ret. Hey, kan du huske der, hvor du sagde, jeg var en kæmpe idiot, der havde sagt noget forkert? Det har du faktisk virkelig meget ret i. Men vi skal faktisk bare stå af på næste station og tage det næste tog. Og sige, jeg er færdig med at lytte til dig, siger hun. Sagde hun så det? Ja. Åh, cool. Men på den anden side, ikke? Men der tjekker hun så sin egen telefon og fik det samme resultat. Vi var så med samme tog. Jeg kan godt forstå, hun bliver sur på dig, fordi hun er travlt. Og nu spurgte hun dig, og du har sikkert virket sådan, ja, det gør det. Og så føler man sig jo røvrendt. Men hun til sidst burde hun måske også kunne se, eller jeg ved faktisk ikke, hvordan jeg vil reagere i den situation. Jeg tror også, jeg var blevet pisse irriteret på dig. Men jeg er jo lige så meget forkert som hende. Præcis, og jeg har det også lidt dybt. Nu har du spurgt en. Du kan aldrig vide dig sikkert. Du kunne også bare tjekke selv. Det er ikke, fordi du står i en fuck Google Ask Me t-shirt. Nej. Som du siger. Altså, hun har også et ansvar selv. Men jeg kan godt forstå, at man i situationen bliver lidt irriteret på ham. Det er dyvden, der står. Ja, det er fint. Åh, kæft, men bare jeg må kigge på din pære, og så kan du bare komme med.
Altså. Og kommer ind bagefter. Det er rigtig gud, jeg sagde faktisk virkelig forkert. Sjovt, ikke? Ha, men nu kan jeg kigge længere på din patter. Hvorfor skal du kigge på hendes patter? Du er så underlig, mand. Åh, Jonas. Ej, men igen. Jeg, ja, min du var en idiot, og hun var rigtig sur. Ja, det der var med det viste forkert vej, men det var jo lige så meget forkert omvej, som hun var. Og det var bare, ja. Min tanke omkring alt det her, det var, jamen altså, hvor forkert var det egentlig af mig at give hende, altså hjælpe hende? Det var bare sagt, vildt sødt af dig, at du hjælper hende. Kør den her til Gatwick? Det ved jeg ikke, men jeg skal selv derhen. Altså, det skulle jeg have sagt det i stedet for. Det har været sygt provokerende. Det ved jeg ikke, men jeg skal derhen, så hvad fuck tror du? Men det er også bare, altså lige i den situation, så havde det jo faktisk været bedre. Jeg ved det ikke, men jeg skal derhen. Og så kom hun op. Jeg vil ikke tage noget ansvar på noget. Skulle du ikke til Gatwick? Jo, men jeg har da aldrig sagt, at det var det her tog, der kørte til Gatwick. Din nar. Bror, men i bund og grund, dit hjerte er på det rette sted, men dit hjerte trænger til et, at gå i bad og lige blive vasket. Og så lige forstyr. Nej, dit hjerte trænger til at gå på Google. Og lige forstyr på facts. Det er det, der sker der. Jonas, jeg elskede den her historie. Godt så. Så nu skal vi videre til noget andet. Jonas, vi er begge to fans af Apple. Ja. Altså, vi havde en lang fordæse med Malte, der prøvede en Huawei. I didn't like it. I returned to the... Og hvad er det så? Dark side, eller... The good side of the force? The light side. Jeg vil sige the side the of the light. Jeg synes, Android er the dark side. Jeg vendte tilbage. Og der skal ting at sige, at vi har købt lidt af hvert. Jeg vil gerne lige starte ud med at sige, at vi har begge to bestilt den nye iPhone 11 Pro. Ja, og jeg vil så også sige, at inden du sådan begynder ja. Så tror jeg faktisk, det var sidste episode, der så, jeg kan bare få den, som jeg får, når jeg vil have, og jeg gør bare sådan der, og så har jeg den i hånden. Jamen, det vil jeg faktisk også og gerne sige. Og så fortsat videre. Jamen, det er så rigtigt, hvad du siger. Jeg vil bare lige sige, at der var nogen, der programmerede. Jeg ved ikke, om jeg sagde det i episoden, det kan godt være, jeg gjorde, men jeg sagde i hvert fald, at haha, du har tre, eller hvad, Telia? Ja, tre. Tre. Du skal vente længe, før du får den, fordi så kigger man ind på Telenor, hvor der står 1-2 dages levering. Jeg går ned i butikken, jeg bestiller den, siger, ja, det er rigtigt. Hvis du har bestilt den klokken 1, så har du haft i morgenmål. Nå, fuck dig, du sidder og blærer dig. Det sker ikke. Jeg får den hverken dagen efter. Jeg får den heller ikke 2 dage efter. Jeg får ikke noget at vide. Ja, det er faktisk ugens rant, det her. Fuck jer, Telenor. I nogle fucking idioter. Fordi, og jeg har brokket mig nok, og jeg siger bare lige hurtigt. Det er nu tirsdag. Jeg fik lovet, at jeg ville have den fredag. Jeg har ringet en mandag og tirsdag hver eneste gang for at vide, det er os, der har lavet en fejl. Vi ved ikke, hvor telefonen er i systemet. Men der går nok noget tid. Hvor er den henne? Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke sige så meget. Hvad har I gjort? Vi har fejlmeldt den. Hvor lang tid skal jeg så vente? Kan I ikke sende mig en ny? Nej, fordi du har bestilt den en gang. Ja, men jeg er da lige glad. Havde jeg ikke gjort noget forkert? Havde jeg gjort noget forkert? Fint nok. Men hun sidder og siger, jeg har godt set en fejl fra vores side. Så skal I jo rette op på det lort, ikke? Så send mig en ny. Så jeg sidder her, uden fucking telefon. Jeg sender dig lige videre. Ja, præcis. Det gjorde hun til en, eller nej, jeg spørger lige en, der ved mere om det end mig. Gud, gjorde hun røv. Hun sad bare og festede sig selv i kvarter, og så tog hun telefonen op igen og sagde, nu er jeg færdig, jeg skal lige tage min hånd. Jeg har stadig ikke hørt noget. Sov, mand. Det var den nye, du fik. Det var den nej, jeg fik dem ikke nogen ny. Hun spurgte ikke nogen, der kom ikke nogen ny. Der var den lige så retarderet ko, der sad i jamen, jeg er rasende over det. Det er den der supervisor, der prøv at det er en med iPhone igen. Jamen, kan du ikke bare lige sådan sætte den på hold, og så bare sige, at de skal vende et øjeblik? Jamen, det er så plat. Så jeg har ikke fået min telefon, og så fucking om jeg ikke møder op i dag i podcasten med dig, der sidder. Nå, har du fået en ny telefon fra der, ja? Fuck! Og den står faktisk lige her. Og Jonas, den er ikke blevet pakket ud, den er stået lige siden, at vi kom. Så jeg ved ikke, hvornår jeg får min, de sagde omkring en uge, højst sandsynligt. Til gengæld, så har Jonas fået den, ja. Og jeg har så fået noget andet. Og vi skal have en anmeldelse, og vi skal have en for første gang ASMR unboxing. Jeg ved ikke, det er ikke helt rigtigt ASMR, for det er ikke en rigtig mikrofon. Men vi prøver at lege det lidt i samme stil. Fordi det bliver lidt i ASMR's tegn senere. Vi skal også snakke om noget andet. Så Jonas, du skal simpelthen pakke din iPhone op nu. Og vi har gemt det til jer. Er det nu? Det er nu. Så, men skulle du ikke snakke om dine høretelefoner først? Nej. Det gør vi bagefter. Okay, det gør vi bagefter. Så nu sætter jeg gang i... nu har jeg tændt for vores mikrofon her. Så nu skal du have telefonen helt over til. Og så siger vi fuldstændig stille, mens du pakker den op. Og så skal vi nyde lyden af at åbne et Apple-produkt. For det ved vi alle sammen godt, er det fedeste i verden. Vi kører helt stillhed.
Hold kæft, hvor er det lækkert, hva'? Ej, hvor er det lækkert. Hold kæft, hvor er den flot. Ja, fordi fucking Dr. Brian derovre har købt den i guld, mand. Ja. Yeah. Men den ser faktisk ret fed ud i guld. Det er sådan et cappuccino, faktisk. Jeg vil ikke kalde den guld, jeg vil kalde den cappuccino. Jeg har det lidt stramt over, at jeg tog det der beskyttelsesskærm. Nej, den skal, det er ikke en beskyttelsesskærm. Nej, men bare lige indtil, at jeg har jo ikke købt panserglas endnu. Men ja, Den er sgu da fed, mand. Den er så lækker. Fuck. Kan du lige vise den til kameraet her? Kan vi ikke lige måske virkelig over til den, der tæt på dig der? Og så måske lige vente den om, så lige kan se det der. Cappuccino ja. Og tre kameraer. Tre kameraer, det er ikke nok. Fucking. Det er simpelthen, de har siddet inde på Apple og siger, skal vi ikke have et kamera mere? Hvad med to? Jeg synes, vi skal have tre. Alle har tre kameraer, ikke? Så Apple er også bare bagud. Ja, men er det, har du tænkt over, jeg har jo tre kameraer. Det er rigtigt. Ja. Men prøv at høre, det er faktisk, vil gerne lige give shout-out. Endelig, Apple, kom der en fast charger. Endelig har I givet os en oplader, fucking, der kan lade hurtigt. Samsung, alle Android-telefoner på hele markedet har en fast charger. Fucking endelig. Tak. Sådan. Jeg synes, åh, kæft, hvor er den lækker, mand. Det er lidt ærgerligt, du ikke også har. Hold nu din kæft. Det ved jeg godt. Men det var faktisk ret vildt. En vild oplevelse. Tillykke med din nye telefon. Jeg håber også, I nød det derude. Nå. Den er faktisk sindssyg, ja. Den er faktisk ret fed i guld. Jamen, jeg har købt den i grøn. Jeg skal have den i midten af green. Den skal være jeg det tænker lidt, for mig. At nu har vi sådan jogget lidt i, at du ikke har fået den, ikke? Ja, så til gengæld, så vil jeg gerne, så kan jeg køre nu. Fordi nu skal I bare se her. Det kan godt være, jeg ikke har fået en telefon. Men til gengæld er jeg i med, fordi det er i dag, at de kom på markedet. Er det i dag? Det er i dag. De var ikke på markedet i går i Danmark. Nå. Jeg har været ude i USA i 2 dage eller sådan noget. I dag kom de på lager. Og jeg ved ikke, om man kan høre, hvis jeg lige skruer op her, ikke? Kan man så høre her, hvis jeg lige gør sådan her. Kan man så høre, hvis jeg kan lige sådan her. Og lidt her. Luk lyd. Åbne luk lyd. Det er nemlig de nye AirPods Pro. Okay. Vi har ikke en telefon til dig, men du kan få en AirPods Pro. Jeg har været nede og købt de nye AirPods Pro. Det er også fedt. De hedder Pro, fordi de er professionelle, åbenbart. Nå ja, men det har jeg egentlig ikke. Generelt, undskyld, det er jo ikke, fordi jeg vil ødelægge din. Ja, det er fint. Den her hedder jo også iPhone Pro. Ja. Og den har noget bedre end i sig, men alligevel, hvorfor var I bare kalde den bedre, eller? iPhone bedre. Ja, iPhone better. iPhone 11 better. Jeg synes altså, 11 Pro er bedre end de der X og R, og hvad fanden ved jeg. Jeg synes faktisk, eller 10 og R. Jeg synes, det er faktisk et meget fedt navn. iPhone 11 Pro, det gør mig, jeg synes, det er fint. Og jeg synes egentlig også, Apple AirPods Pro lyder fint. Fordi de er Pro. Og nu kommer min lille anmeldelse af de her. Ja, fordi jeg har kun haft dem i 4 timer eller sådan noget. Men jeg har fået cyklet med dem. Jeg har fået kørt i metro med dem. Jeg har haft dem på derhjemme. Fordi de her AirPods, det er de første in-ear AirPods. Eller, hvad siger man? In-ear hovedtelefoner. Trådløse in-ear hovedtelefoner, der har active noise cancelling. Altså, det vil sige støjnedsættende. Sådan noget, som man bruger i fly. Bose QC35 har dem, og så Sony har også nogle, der hedder et eller andet langt, langt lortetal. Har også rigtig lækker noise cancelling. Bose har ligesom... Har Samsung ikke også? Jo, men Bose er ligesom guden inden for noise cancelling, ja. Og Sony er lige røven af dem. Og man må bare give Apple... fuck, hvor har de nailet det? Jeg var meget, meget pessimist, altså meget, meget skeptisk indstillet omkring dem her og deres noise cancelling. Det fungerer altså virkelig, virkelig godt. Mm. Det er imponerende. Altså, det lukker virkelig meget lyd ud. De lukker ikke lige så meget lyd ud, som hvis du har over-ear hovedtelefoner på. Det vil sige, som vi sidder med nu, der går ud over øret. Det lukker selvfølgelig ikke lige så meget af. Der er ikke lige så meget arbejde med, men for det fungerer virkelig godt. Og så har de noget smart, fordi det noise cancelling går ud på, det er faktisk, at der er en lille mikrofon i hovedtelefonen, der opsamler lyd udefra. Og så det vil sige, at alt lyd er jo lydbølger. Og så laver den modfrekvenser, det vil sige, hver gang en lydbølge går op, laver den en lydbølge ned. Så det vil sige, lydbølgerne gør sådan op, altså hver gang så trækker den laver ligesom en modfrekvens. Og det er sådan, noise cancelling teknologi fungerer. Men den mikrofon bruger den også til at opsamle lyd udefra. Det vil sige, de har også det, der hedder transparency mode, som gør, at jeg vil rigtig gerne høre min musik, men jeg vil også gerne lige kunne høre trafikken, mens jeg cykler. Jeg vil også gerne lige høre stewardessen, der skal give en meddelelse. Så jeg lukker mig ikke helt ind endnu, før hun ligesom har sagt, hvor lang tid det tager at flyve til Helsinki. Hvor fanden jeg skal hen? Ikke Helsinki. Det vil jeg gerne lige understrege. Det hedder ikke Helsinki, det hedder Helsinki. Og hvad hedder det?
det fungerer også bare hjernedødt godt. Så tænkte jeg, det fungerer ikke, når man... Du sidder og åbner der, det er en dejlig lyd. Men det fungerer ikke, når man kører i blæst. Lytter du? Ja, jeg det sidder også til dig. Ja, ja, sorry, jeg sidder bare og... Det er bare en rigtig dum lyd, at have, der sidder og klikker, imens jeg sidder og fortæller om dem. Og hvad hedder det? Nej, men nu går jeg i gang med at fortælle om dem her. Jeg synes, det er en god fortælling. Jeg sidder og lytter. Du kan godt have dem på, uden at det støjer. Tit så kommer der sådan noget... Hvis du kører med noise cancelling hovedtelefoner. Det gør du ikke. Ingen gang i transparency mode. Du kan faktisk cykle med dem. Med transparency mode. Høre alt omkring dig. Og samtidig have musik i ørerne. Hvor lang tid? Det kommer vi til. Oh. Hjernedødt smart. Så fucking thumbs up for noise cancelling og transparency mode. Det fungerer altså ekstremt imponerende. Lyden er bedre. Første ting, der lige er vigtigt at sige. Lyden er bedre, når det er på noise cancelling. Du kan jo også godt slå noise cancelling og transparency mode fra, og bare have helt normale hovedtelefoner. Når du har det, er lyden ikke lige så god, som du på noise, som når den er på noise cancelling. Det har også noget at gøre med, at når man isolerer lyden udefra, så lyder tingene bare bedre. Der er nogen, jeg synes, der er lidt hårde mod dem at sige, at de lyder ligesom de normale AirPods, når der ikke er noget slået til. Det er simpelthen løgn. Det er bare ikke rigtigt. Det er tech-anmeldere, men det er ikke lydfolk. Det er ikke rigtigt. Jeg har dem med. Ja, ja, og jeg har selv et par af de gamle. Jeg har siddet hjemme og sammenlignet. De lyder meget bedre. Men de lyder endnu bedre, når du er på noise cancelling. De er ikke lige så gode, som jeg vil sige, Sony har lavet nogen ind i os, som har virkelig, virkelig god lyd. Til gengæld så er de ikke vandafvisende. Det vil sige, du kan ikke svede med dem. De her vandafvisende, du kan svede med dem. De kan tåle en lille bitte smule regn. Så lad være med at køre, når det regner meget. Men du kan godt cykle rundt, når det regner en lille bitte smule. Og så har de noise cancelling. Og de har ikke active noise cancelling i Sony's. De har vist også noget støjnedsættende, men det er slet ikke på samme niveau som det her. Så du ved, alt i alt er de langt bedre end Sony's, fordi lyden er meget bedre end de normale AirPods. De er sgu meget fede. De er super fede. Og så sidder de pissegodt i ørerne. Og du får tre forskellige størrelser dutter med, så de passer til alle ører. Nu falder de heller ikke ud. Der er nogen, der har haft problemer med, at de falder ud af deres ører. Det gør de heller ikke mere. Det kan de også finde ud af. Og en genial ting, og det er de eneste in-ear-telefoner, der gør det her. Jeg ved ikke, om du kender det, men når du tager de der, de skal jo langt ind i øret. Ja. Når du gør det, så føles det, så er der lige sådan lufttryk derinde. Det bliver lidt ubehageligt rigtig ofte. Så kommer der sådan en det er som du har sådan en luftboble, og lidt kan være inde i en osteklokke. Ja. De har en lille bitte rist. Jeg ved ikke faktisk, jeg tror, det er en form for rist. Noget ventilation, sådan noget, der kan skubbe luften ventilation. De har noget ventilering. Et eller andet. Det gør egentlig bare, at der er... De har lavet et lille bitte smule hul. Så hvis når du putter dem ind i dit øre, så kan luften med dig inde i øret, det fiser ud. Så de er hjernedødt behageligere på. De ser også gode. Og jeg hader normalt at have sådan nogle langt inde i hovedtelefoner på. Du kan næsten ikke... Vi kommer til et punkt, hvor du nærmest glemmer, at du har dem på. Ja, men da du kom, der var du også sådan helt op at køre over dig. Det er helt sindssygt smart. 24 timers batterilevetid i æsken. Ja. Når du har dem oppe, så kører de 4,5 timer, hvis du er alt slået til. 5 timer, hvis du kører med ingenting. Det vil sige ingen noise cancelling, ingen active halløj. Ja, det var alligevel ikke så meget, det tager. Det er ikke en flytur. Det er ikke en helt flytur til New York. Til gengæld, så skal de ikke sidde mere i... Så kan du putte dem, når de går død for strøm, så putter du dem ned i æsken i... Er 10 minutter, og så tror du har halvanden times afspilning igen. Jamen, det går sygt så hurtigt. Det de gjorde lader, det også i de gamle. Ja, de lader sindssygt hurtigt op. Men du har cirka 4,5 time, når de er normal opladning. Ej, hvor fedt. Folk driller også designet, men det har altså også bare kun noget at gøre med, at Apple altid skal drilles. Jeg synes faktisk, designet er super pænt. Ja, men de ser, altså, om man ved det eller ej, så er de super gode, men det der med at have dem i ørerne, det ser altså lidt... Altså, det er det eneste kiks. Det har jeg også testet. De ser slet ikke lige så dumme ud som de gamle. Fordi den der lille stav er jo blevet mindre. Ja, ja, men det gør det ikke stadig pænere. Nej, nej, men ingen inde i telefoner ser fede ud i ørerne. Men de er pænere end de gamle, fordi den der stav ikke er lang. Ja. Så jeg vil sige alt i alt. Prøv at høre, hvis du har AirPod 1 eller 2 generationen, så er der ingen af dem, der kommer i nærheden af at være lige så fede som dem her. Folk derude, der sidder og siger, undskyld mig, nu siger jeg lige det her, fordi jeg arbejder med lyd. Jeg går meget op i lyd. Det er simpelthen, det er løgn. Jeg har set mange anmeldelser, hvor folk sidder sådan, ja, lydmæssigt er det en lille smule bedre end de gamle AirPods. Det er bare ikke rigtigt. Det er simpelthen ikke rigtigt. Der er så meget mere kontrol på bassen. Der er meget mere bass i. Der er meget mere lækker mellemtone. De lyder sprødere. Det er bedre lyd. Det er simpelthen noget andet. Så selvom du har generation 2, gå ud og investere i det her. Det vil altså sige, det er en fucking hjernedød ind i hovedtelefon. Hvad var det, du sagde? Så har jeg bestilt den nu.
Ja, sådan. Skide godt. Yes. AirPods Pro. Kæmpe thumbs up herfra. Vi giver altid 5 stjerner. Jeg giver dem 4, fordi lydkvaliteten kunne godt være bedre. Men forstå mig ret, det er altså, vi snakker, altså det allerbedste, der er på markedet. Hvis de er oppe og konkurrerer med dem, så er de der ikke helt. Men det er vanvittig god lyd. Forstå mig ret, jeg nyder det. Og jeg har ikke brug for det andet, når det er inde i hovedtelefoner. Men hvor meget dyrere er de end de andre? Det er også det. De koster 2200 kroner. Det er det, de koster. Sonys koster vist 2400-2500 kroner. Jabra koster 1800-1900 kroner. Det er til gengæld dårligere lyd. Sennheiser har også lavet nogle. De ligger også op over 2.000 kroner. De ligger i fuldstændig samme prisklasse som alle de andre derude på markedet. Ja, så er det kun deres telefoner, der løber løbsk. Det er fordi Apple er altid kendt for at være sindssygt dyr. Deres computer, iPads, alt det her, det er dyrt. De her, de ligger altså på et helt normalt sted. Fantastisk. Så det var min lidt mere gå i dybden anmeldelse af AirPods Pro. Jeg synes, du skal gå ud og købe den. Jeg synes også, du skal købe den til din nye fucking Det har jeg lige gjort. Jeg sad der og bestilte, mens du sad og snakkede. Jeg var der solgt. Stærkt, Jonas. Jonas, nu har jeg fået snakket lidt om de nye AirPods. Vi har fået hørt dig åbne din nye iPhone. Noget helt nyt. Og faktisk derfra det der med at høre lyde og sådan nogle ting. Vi har engang snakket det om det, der hedder ASMR. Det er lang tid siden. Det er mange, mange episoder siden. Jeg var meget imponeret over det. En meget grinerende en, det er Jake Gyllenhaal inde på YouTube. Hvis folk vil se, hvad det er, så søg ASMR Jake Gyllenhaal. Han bliver interviewet i ASMR. Kan man lige fornemme, hvad det er. Ellers bare søg på ASMR. Fucking ting. Men prøv nu her. For jeg har nemlig fundet noget nyt, som er det er en del, en form, det er en del af det der ASMR-kulturen, miljøet. Præcis. Og det sjove er, jeg skrev den her note ned for noget tid siden, hvor der stod, spise ASMR. For jeg vidste ikke, hvad det hed. I dag skriver min søde kæreste, hey skat, jeg har fundet noget grineren, du skal snakke om i podcasten. Det hedder mukbang. Ja. Og så skriver jeg sådan til en, jeg tror, du har skrevet forkert. Hvad mener du? For jeg troede, at det er andet med død. Hun har skrevet, at det er noget mammutter. Men der skulle stå mukbang. Der skulle ikke stå mammut. Det er et ord, jeg ikke kender. Jeg har så slået det op. Det viser sig, at det er det, som jeg havde noteret. Det er nemlig mad-ASMR. Okay. Og det er altså noget, der er kommet frem. Det er blevet meget, meget, meget populært i Sydkorea. Selvfølgelig er det i Sydkorea. Men allerede der. Altså. I Asien. Altså, det er altid Asien, de der under de ting starter, ikke? Ja. Det er fra 2010. Og det er egentlig bare, til folk, der ved, hvad ASMR er derude, så er det ASMR med mad. Og så kan jeg lige forklare, hvad ASMR er. Du sætter en mikrofon op, der kan optage gerne i 360 grader. Og så close-mic'er du fuldstændig dig, der gør ting som sådan noget. Eller og piller og drikker. Og gør sådan, nej, ikke drikker. Det gør det ikke. Men sådan slår på sådan noget her. Sådan noget, det er, ikke? Og så er der jo nogle piger, der sidder og make-up og ser rigtig lækker ud og gør det nogle gange. Jeg tror også, der er nogen, der får noget seksuel pleasure ud af det. Ja, det var det, vi snakkede om sidst for mange episoder siden. At det var sådan meget mere sex over det. Ja, der er sådan et porno i ascendanten, ikke? Nu er det det nye. Det er simpelthen det her, der hedder mukbang, og det er med mad. Ja. Når du har nævnt mad og asiater, ikke? Altså, så er jeg er allerede ved at kaste op. Dude, der er ikke noget galt med asiat. Jeg vidste bare, at det ville komme et eller andet forfærdeligt over for dig nu. Du er så syg. Jamen, jeg har da de der igen. Jeg rejser utrolig meget, og det der, det værste 19 om morgenen, det er at sidde sådan en ekinoiser, der sidder der og smadrer en omgang bacon og æggen i fjeset. Det er simpelthen bare. Jeg sidder sidste gang, der gik jeg. Alle mine instinkter siger, klip det ud, klip det ud, klip det ud. Men prøv her, fucking sue os. Jeg er ligeglad. Vi mener det jo ikke. Men jeg vil faktisk lige en ting. Kineser er det værste folkefærd i verden, når det kommer til at spise. Så meget folk i Vietnam jo også hader dem. Nå ja, men folk i Vietnam hader også kineserne på restauranter. Jeg har aldrig nogensinde set så uhøfligt og irriterende et folkefærd. Det er nærmest alle kinesere. Det er helt sindssygt. Ja, jeg hader ikke kinesere, men jeg hader dem på restauranter, og jeg hader, når de spiser. Det er for ulækkert. Man skal bare ikke tage med på en restaurant. Det er ligesom med børn. Bare lad være. McDonald's, og der går grænsen. Ja. Men Jonas, hvordan har du det med smask? Fordi jeg kan godt finde nemt det, når du siger bacon, ikon og nøjser og sådan noget. Jeg prøver virkelig at sådan fortælle, at det er lidt ligesom, når man hører det der med madsex. Altså, der er jeg jo meget traditionelt, siger TCB-sex, sex med mad. Altså sådan noget med en fod op i fissen. Altså det er bare sådan noget, jeg bare. Sex med mad, sådan noget som en fod op i fissen.
Det har intet med madsex at gøre. Med mindre, der er fodsvamp. Hvor fuck kom det fra, mand? Nej, alt for mig ikke er. Det er en muffin i fissen. Nej, men jeg bruger bare et synonym for, jeg kan godt lide at traditionelt sex. Det er dejligt, det kilder i dilleren. Og ved du hvad, det er det. Men så er der dem der, hvor de åbenbart skal ud. Altså, det er lidt ligesom ASMR, eller hvad det hedder. ASMR, ja. Det var også rimelig nice. Det var sådan lidt, altså, der, som vi snakker om sidst, det var sådan noget seksuelt opstemmende. Og så er der det her, hvor man bare nogen bare skal, når vi nu kan sige lyde, skal vi så bare ikke sætte os og smaske. Altså, og så er der en, der siger, ja, kan vi godt. Men det er ASMR, er jo også dumt. Og ja, det, og men og det kan jeg bedre forstå. Nej, ja, jeg er enig. Jeg er bare lige for at sige, det synes jeg også er lidt fjollet. Det er jo også bare nogen, der... Jeg synes, det er mega klamt. Du skal ikke have talent for at lave ASMR. Du skal have en god mikrofon, skal du slå på noget pap. Men det er jo griner nok, at det er blevet opfundet. Ja. Fordi der er nogle lyde derude, der lyder godt. Som alle godt kan lide. Det er lyden af, når man åbner en iPhone, ikke? Altså, og duften af æsken. Og, når man, der er, og det er jo meget grineren. Men, og det er ikke alt sammen, der er seksuelt. Det er meget, meget. Men man kan jo få, der er jo nydelse på mange måder. Præcis. Men jeg kan godt fornemme, at du kan ikke lide smask. Nej. Du er ikke til det. Nej. Fordi det er meget sjovt, der er rigtig mange, der ikke kan lide smask. Og jeg er faktisk helt omvendt. Jeg er slet ikke ude i noget, at det er noget, der tænder mig, eller det er seksuelt opstemt. Der er ikke noget der. Men jeg kan faktisk godt synes, at det er lyden af en, der tykker som fried chicken. Du er noget knasende og smasker det. Det kan jeg faktisk synes. Men lækkert er forkert at sige, men jeg kan synes, det er en rar lyd. Så for eksempel, nu sagde du chicken, men hvis det er, for eksempel, gav dig en bunke pistachenødder, så er du sad der, det synes du ville være super fedt. Jeg synes, der er altså, mere arv. Ulækkert. Ja, men det er jo det. Altså, der er mange, der ikke kan lide, når man smasker, men jeg kan godt lide, jeg kan ikke lide det, men jeg har i... Det kommer også an på, hvad man smasker. Lige pistachenødder, det er der ikke noget spændende i. Nej. Men du ved, måske mandler lidt hårdere nødder, ikke? Chips, sådan crunchy, og så helt close-miked. Det kan sgu synes lyder meget rart. Jeg har intet imod det. Men okay. Nej, du hader det, og jeg kender mange, der slet ikke kan tage ASMR, og specielt mukbang. Jamen, jeg er spændt på det. Jeg synes lige, nu ved I i hvert fald, I kan godt regne ud, hvad der skal ske. Jeg har fundet et klip. Og vi har trukket den længe nu. Ja, og Jonas, jeg kan godt bare tænke mig, at vi hører... Vi holder mikrofonen åbne imens, ja. Og så lader vi den bare køre. Og så, nu kommer der lige en advarsel derude. Folk, jeg klør lige mit øre her. Folk, hvis I ikke kan lide smaskelyd, så skru enten ned eller sluk. Jeg vil selvfølgelig gå til at slukke, fordi det er så hyggeligt, at jeg lytter med. Jeg tænker bare at skrue op. Der er været, ja, præcis. Hvis du vil drille din kæreste, der ikke kan lide at høre smask, så er det nu, du skruer op. For din Sonos. Prøv her. Undskyld på forhånd, men her kommer der et klip. Mukbang. Ej, hvor er det ulækkert. Nej, jeg kan det ikke. Er det rigtigt? Det kan ikke. Tag du med? Jeg kan det ikke. Jeg synes, det er helt... Nu kan folk ikke høre dig. Nej. Så må du tage... Du må... Sådan der. Kan vi gøre sådan der? Er det så slemt? Og du skal tale ind i det der. Ja, men okay. Ja, er det stadig? Ja, det er let. Nu åbner hun et eller andet. Hvad åbner hun nu? Det er jo ikke så slemt. Det er en meget lækker lyd. Ja. Det kan du godt være med på. Ja, der kan vi godt. Solomand. Cola. Det er cola, kan jeg høre. Det er fucking griner, det kan jeg. Ej, hvor er det ulækkert. Det lyder, som om hun er væk. Nej. Nej. Hvad er det? Hvad laver hun? Jeg ved faktisk ikke, hvad hun laver. Der er ikke billede på, desværre. Ej, okay. Ja, altså, til folk, der ikke lige med. Jonas kan oprigtigt ikke have sine hovedtelefoner på. Jeg sidder ved at få det stedet. Jeg har sådan et, du skal holde din kæft, så jeg lige kan lytte til det her. Det lyder da sygt nice. Det lyder som en, der laver lort. Nej, du skal da bare lade være at tænke på en, der skider. Det er bare kylling. Nej. Okay. Okay, jeg slukker for det. Er det bedre nu? Ej, er du sindssygt? Jamen, det er jo lige, og det er jo virkelig, jeg prøvede virkelig, fordi jeg tænkte på, hvor slemt kan det være. Men lige det, jeg sad nærmest og fik det sådan, jeg fik nærmest opkast i munden af det. Ej, jeg sætter bare lige min mikrofon. Sorry, det var også, fordi jeg lige har bare flået den der. Men det er sjovt, at man har det sådan, ikke? Altså, der er bare nogen, der... Men du sad bare og slugte det nærmest sådan, og tænkte, jeg kunne da godt tænke mig sådan en kylling der. Og jeg tænkte bare, det var så ulækkert. Det eneste, jeg sådan kunne sidde og høre, det var, da hun hældte sodavand op. Men det også, så bliver man helt tørstig. Jamen, det fik jeg da meget dejligt. Men det der, der sad jeg nærmest... Altså, hvis du vil brække dig hurtigt, så kan du da bare smide det der på, altså. Fuck, hvor var det underholdende at se dig, mand. Jamen, jeg havde slet ikke regnet med, fordi at, til den lytter der, så havde vi lige... Jeg havde lige været inde og googlet lidt, inden vi gik i gang, hvad det var. Altså, tænkte, det var også sådan noget, nogen, der lige sad og spiste en pomfrit eller sådan noget. Ja, ja, ja. Og sagde, okay, fint, det kan jeg godt. Men det her, det er jo decideret klamt. Men altså, folk... Du er tydeligvis ikke den eneste, men jeg er tydeligvis heller ikke den eneste, fordi det er kæmpestort, og folk, de spiser nudler og pizza foran et kamera.
Det er primært flotte kvinder, der sidder også. Der er også mænd. Der er også rigtig mange mænd. Der er en fyr, der har sådan 8 millioner views på en af hans videoer, hvor han bare sidder og fucking spiser nudler, eller hvad fanden det er hernede. Det er så underligt. Og det er noget, der er startet på YouTube og Twitch. Streaming ting det... der og sådan noget. Hvor folk bare sidder og spiser. Altså helt seriøst, ikke? Hvis det er sådan, du kan skabe en karriere, ikke? Så burde man næsten gøre det. Der er ikke rigtig nogen, der gør det i Danmark og Europa endnu. Hvis du søger på mukbang, så dukker der kun asiat op. Og jeg tænker, godt være det derovre, de er freaks, men så tager du bare den der gode idé. Er det sådan noget med, at vi skal prøve at være first mover på det der? Vi kan godt prøve at lave det en dag. Vi kan godt prøve at lave. Nu, vi kan egentlig våge ikke noget, men vi kan godt lige gå i tænkeboks, om vi en dag skulle lave lille... Det kunne være ret sjovt. Bestille men... nogle rigtig vilde nudler, og så nogle chicken nuggets ned fra... Ej, jeg er allerede ved. For Jagger, og så sidder vi bare... Jeg sidder allerede ved at kaste op. Ej, hvor lidt godt. Nej. Ja, jeg er ked af, at jeg skulle sende dig igennem det, men jeg håber, folk derude, de nød det. Hvis I tændt på det, eller bare kunne lide det, muk, bang, lige ud af landevejen, M-U-K, bang, ind og kig på det. Det er fucking mærkeligt. Fy for sagde. Og med det smask, så smasker vi farvel for i dag. Ja. Jeg er ked af, at det skulle slutte på sådan en ulækker peak, så ulækker tror jeg. Ja, jeg synes, det var lidt klart i dag. Men til gengæld, så til alle jer, der synes, at det her det var super fedt, så har vi stadig Instagram og YouTube, I gerne må gå ind på. Yes. Men vi slutter simpelthen... Og Facebook, og hvis Facebook, I er gamle. Ja. Og så ind og lytte os på Podimo. Ja, og betale en kaffe latte for at være med, ikke, i ja. Gruppen. Vil du ikke gerne være med i hulmulle? Og hvis I kan lide det, så må I gerne trykke på synes godt om, fordi vi vil gerne op i de procenter. Det ser nemlig fedt ud. Ja, præcis. Jonas, så er der ikke mere at sige end tak for i dag. Tak for i dag, og have det rigtig godt derude. Det og godt til alle jer, der har lyttet med, tak for i dag. Hej hej. Hej, hej.